Altså ham Thor Pedersen vil jeg for øvrigt lige tage hatten af for. Fordi, som du sagde, at de politikere, vi har i vores folketing, de må kende til historien. De må vide, at der er en konsensus, som en magtelite ønsker skal presses frem, og den magtelite, den har vi selvfølgelig over i USA. Der er vist ikke ret meget, som vi, danske, vores danske regering, selv kan finde ud af at lave. Det hele kommer fra EU eller from the West, ja. Amerika, og det kalder jeg så magteliten. Men en modig mand, som Thor Pedersen der, han har åbenbart ikke, han er ikke bange for, at han mister en eller anden post. Han har åbenbart, han har måske nået det, han ville, og synes ikke, at han vil sælge sin sjæl til djævlen. Ja, måske han nået dertil, hvor han, at den gamle moral og etik og ærlighed, den skal tilbage i Folketinget også, fordi det holder jo ikke, at vores politikere, de fylder os med løgn. Simpelthen. Altså, det er også at lyve og glemme at fortælle den anden side af sandheden. Det er det. Altså, hvis ikke du giver folk muligheden for at danne sit eget objektivt syn ud fra alle de tilgængelige materialer, der er, ja. Så lyver du over for dem. Det gør du. Altså, hvis du siger, ja. Jamen, det er FN's klimapanel, de siger, at det er CO2, så er det CO2. Ja. Og så glemmer at fortælle, at der er en masse forskere, solforskere og klimaforskere, og faktisk, mange af dem, de faktisk er i højere instanser end dem, der er udnævnt af FN. For mange af dem, det er jo udnævnte folk fra regeringens... Præcis. Det er jo ikke... Det er ikke engang videnskabsmænd. Det er jo ikke engang forskere, mange. Nej, det så jeg. Der er 30.000 forskere i forskellige klasser, godt nok, men 30.000 er de, der har lagt sag an mod Al Gore. Ja. Fordi at hans film, den der An Unconvenient Truth, ja. Jamen, den er fyldt med mangler og fejl, og det er en direkte historie, det er løgn. Ja. Men han er jo så også en del af magteliten. Det er han i høj grad, og på YouTube kan man se, hvordan aktivister, de jagter ham rundt i hele USA og vil have forklaring på Climategate-skandalen, og han er lige så lukket som en... Altså, han har fået mundkur på, og de amerikanske medier vil jo gerne have en udtalelse fra Al Gore, fordi at, han har altså vundet en Oscar for den film her. Ja. Der er jo ligefrem folk, der vil have, at han skal aflevere sin Oscar tilbage, ja. Fordi at den er baseret på løgn. Ja. Så de amerikanske medier... Al Gore vil heller ikke tale med de amerikanske medier. Så derfor er de begyndt faktisk at grave lidt i sagen, fordi at, hvis ikke engang de kan få en udtalelse, ja. Som skulle støtte hans forklaring, jamen, ja. Så må de jo kigge lidt på sagen. Ja. Og de kigger på sagen i USA, og den, ja. Det er kæmpestort. Ja. Så kan man så sige, at det måske er olie- og kulindustrien, der nyder bedst af det her. Og der vil jeg så godt sige, at folk de forveksler tit mig med en, der går ind for forurening og så videre. Men det hænger jo ikke. Altså bare fordi jeg siger, at CO2 ikke er skyld i den klimaforandringerne, er jo ikke ensbetydende med, at jeg går ind for forurening. Præcis. Jeg synes bare ikke, at man kan kalde CO2 for forurening. Nej, det er forskellen. CO2 er jo bare det, du udånder. Altså, og det er jo plantemad. CO2, det er en del af atmosfæren. Det er en del af det økologiske system. Det er en gasart, ikke også? Altså, jeg vil sgu ikke sidestilles med en, der ikke går ind for at være miljøforkæmper eller noget som helst, fordi jeg er miljøforkæmper. Ja. Jeg tænker meget over, hvad... Jeg synes bare, der er nogle ting, der er vigtigere. Ja. Og jeg synes, at hvis det topmøde her, det koster 1,2 milliarder. Det gør det. Dem kunne man måske godt have brugt lidt anderledes. Absolut. Rigtig meget anderledes. Ja, giv mig 1,2 milliarder, så skal jeg lave tryllekunstner, kan jeg sige. Fuldstændig sindssygt. 1,2 milliarder, det er rigtig mange penge, og det er, hvad mødet det koster. Vi tager lige en pause her med lidt musik, og så vender vi tilbage til vores klimatopmøde her. Og vi hørte lige et nummer af Staffan Redeus, det hedder Queen of Ice. Jeg sidder her i studiet med Allan Øland, som for et års tid siden startede sin egen hjemmeside, hvor han informerer offentligheden om nyheder, der normalt ikke kommer på forsiden af Berlingske Tidende. Med andre ord, Allan er en af de her patrioter, som vil have sandheden ud, modsat det, vi oplever hos mainstream-pressen. Og Allan, kan du sige nogle sandheder omkring det her klimatopmøde her? Ja, der findes nok at sige om det. Ja. Noget af det, jeg synes, der er interessant, det er jo den store Climategate-skandale. Ja, kan du fortælle om det? Hvor at, det er, hvad det hedder, forskere fra East English University,
som hvad det hedder, det er dem der har leveret data til klimaforskere igennem lang tid og skulle være meget garant for at være troværdig og så videre. Men det er så kommet frem nu, at de gennem de sidste 13 år har svindlet med tallene. Ja, det er utroligt. Med rådataen. Ja. Og det er så noget af det, som er mest tankevækkende, som mange klimaforskere synes, at det værste, det er, at de rent faktisk har smidt meget råmateriale ud. Meget rådata. Ja, ja. De oprindelige data, som man egentlig skal bruge til at lave de her klimamodeller ud fra, er væk. Ja. Og det er data, der strækker sig flere tusind år tilbage, og det er det eneste database i hele verden, der har haft det her information. De er blevet slettet. Fordi, og de har selv den undskyldning, at det var fordi, de havde for lidt lagerplads på deres server. Nej, det er for langt ud, mand. Men det er det, vi er oppe imod lige nu. Det er, at hvad er så sandheden, Allan? Jamen, sandheden er, at de der data her, de er væk. Det benægter de ikke engang. Ja. Sandheden er, at der foregår nogle ting, som vi ikke kender noget til, og de bevidst lyver over os for os, for at følge deres agenda. Det er det. De har ligesom et mål, og de har en historie, de gerne vil udbrede, og det er sådan med statistik, at statistik, det er en genial matematisk ting, som man kan stille op over for at opnå de ønsker, man gerne vil. Jeg kommer med et hurtigt eksempel her, det er, at man har altid sagt, det er meget, meget, det er mindre farligt at flyve, end at køre bil. Ja. Det er det også, hvis du regner ud over per kilometer. Men hvis du regner ud per gang, så er det altså meget, meget farligt at flyve. Det er statistik. Det er jo klart, at luftfartsselskaberne, de vil gerne have noget, der ser ud som om, det er meget, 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 det er ikke ret farligt at flyve. Så ja. Derfor siger vi, per kilometer, du rejser. Ja. Altså smart, statistisk set, så er det faktisk meget, meget sikrere. Og på den måde, så kan man så også få det til at se ud som om, at CO2-udledning er skyld i, at klimaet bliver varmere og varmere og varmere. Og så er det i virkeligheden ikke sådan? Nej, det er faktisk sådan, at en af de sidste meget, meget belastende e-mails, der er kommet frem ud af de 3.000, der er blevet hacket, det er jo faktisk en korrespondance mellem nogle af de ledende klimaforskere, hvor de siger, jamen, hvordan skal vi egentlig skjule over for offentligheden, at der er blevet koldere de sidste 10 år? Ja. Det passer jo ikke ind i vores model. Men hvorfor er det så vigtigt for dem at få den model til at passe? Altså, hvorfor er de interesseret i, at folk skal tro, at der sker temperaturstigninger og temperaturstigninger og temperaturstigninger på grund af CO2? Det er jo fordi, de vil gerne kriminalisere CO2. Fordi at, de har ligesom set, de har set lyset i, at CO2 det er en stor pengemaskine. Aha. Altså, man skal altid kigge på pengene. Ja. Lige meget hvad, så kig på pengene, så har du altid muligheden for at se, hvem det er, der laver noget lort. Og det om det gælder svineinfluenza, eller om det gælder terror, eller hvad det gælder. Kig på pengene. Og sådan er det også i den her historie her. Hvem får noget ud af det? Okay, pengemæssigt. Pengemæssigt, yes. Ja. Og det gør de mennesker, der har fundet på de her systemer. Det gør eliten. Det er den øverste magtinstans her på jorden, de kommer til at sidde og skumme fløden, og ulanden bliver fattigere, og de sætter hele den vestlige verdens industri i stå. Ja. Hvis vi tror, at den økonomiske krise den er slem lige nu, så hvis de får gennemført det her CO2-halløj, så kommer vi nok ind i en ny middelalder. Meget rystende og tankevækkende, at vi bliver virkelig, virkelig slavebunden. Er du det? Bare for at leve. Ja. Fordi altså, pludselig skal du betale penge for at trække vejret. Ja. Og det er jo virkelig rigtigt. Det er jo latterligt. Det, hvis man læser de der, nu har jeg ikke selv læst 100% de traktater der, det vil jeg godt indrømme. Ja. Men jeg bliver nødt til at sætte min lid til nogle af dem, som holder foredrag, og noget af det research, som ellers ligger til grund, som jeg kigger på. Og hvad det hedder, den aftale, der bliver skrevet under, det handler ikke noget om, der bliver demokrati, bliver ikke nævnt. Nej. Men det, der bliver nævnt, det er global overvågning. Præcis. Det er global regering. Rigtigt. Det er, hvad det hedder, det er skat af CO2. Rigtigt. Præcis. Det er de tre hovedpunkter, der er i den der. Okay. Det er, at vi har et globalt organ, vi har en global overvågning, og vi har en global skat. Præcis. Og det passer jo meget godt ind i hele den nye verdensorden-agendaen, altså en hele new world order. Man kan, kært barn har mange navne, man kan kalde det lige, hvad man vil. Det er bare sådan, at en måde at udtrykke sig på og sige, det er New World Order. Ja, de vil lave et overnationalt organ, som har autoritet til at beskatte dig. På global plan. Præcis.